Skal vi ikke bygge et snebæk? Så fryser vi dem lidt. Det er lidt svært for mig at bygge med. Kom nu. Jeg har ikke nogen pickaxe. Det har jeg. Det er snemand, den er død nu. Det er ikke en snemand. Hvad så det er allesammen? Det er Kovitas og Nufi her, og vi er tilbage med det mere Ikke-Wizzaza. Hvad spiller vi? Ikke-Wizzaza. Ej, hvad er det her for noget lort? Vi har ikke noget liv. Det er lort, faktisk. Det er faktisk rigtig lort. Åh, der er allerede en på vejen i midten. Kovitas, jeg skal have noget armor. Du bliver nødt til at købe noget armor. Okay, så ikke nok med, at det er gøjl. Det er simpelthen også gøjl og papir. Prøv at se, hvor hurtigt ham det bygger. Ja, det er noget fisk. Det kan vi ikke bruge til noget. Altså, jeg kan ikke engang finde ud af at... bygge normalt. Nej, det kan jeg ikke. Men altså, det behøver man heller ikke. Trondefrans, nej. Det... Jeg har smidt armor til dig, mand. Okay, Trondefrans. Kan lige mig Trondefrans en gang til. I dare you. Okay, Trondefrans. Lad være med at kalde mig Trondefrans. I do not like it. Fuck you. Og der er nogen, der er elimineret, eller hvad? Ja. Det er fandme hurtigt. Det er en masse bøffer. Bøffer? Tror du egentlig, veganere de køber bøffer i det her spil? Ja. Det tænker jeg ikke er noget problem. Det er folk, der går meget op i det, de... Vi spiller mod folk, der tryharder voldsomt. Ja, det er godt nok. Det er folk, der kan finde ud af spillet, mand. Kan du huske dengang... Lige til med Obsidian. Som om jeg har Obsidian. Du har stået og campet den der guldgenerator. Vi er døde. Nej, vi er ej. Jo, ja. Er vi det? Jeg kan ikke købe noget som helst værd. Jeg tror, vi var søde. Men jeg kan ikke købe... Jeg kan intet svært købe, Kova. Nice, Kova. Ja, men... Nice. Altså, Kova-musen, eller Kova-missen, som man også kalder mig. Det gør man ikke. Jeg vil gerne kalde det. Okay. Men han har styr på... Du vil gerne have det. Okay. Det vil jeg virkelig gerne. Men kun hvis det er dig, der siger det. Okay. Hvad koster ordet okay. Obsidian? Fordi jeg har noget det guld til... Det tjekkede jeg ikke. Jamen, jeg har guld til dig her. Det var guld. Hvorfor skal jeg gøre det? Du har det. Jeg tænker, du har mere guld, end jeg har. Jeg har et styk. Jeg har lige død, Kova. Din motherfucker. Hvorfor dør du også, mand? Torskerovn. Okay, vi skal... Der er en på vej herhen, Kova. Mhm. Jeg stiller mig bare på vores exciting. Hvad fanden laver jeg? Ja, gør du det. Jeg køber jo det sidste obsidian, og så er det for sent. Fik du dem? Nej. Bare lad være med at dø, så. Det kan prøve. Han må da være ved at dø, ham der i hvert fald. Eller hvad? Det kan godt være, han ikke er det. Jeg mister jo, han er ved at dø. Ellers ville han ikke lave sådan et der panik move. Faktisk det dummeste, han kunne gøre i situationen der. Ja, man. Han skulle have spist noget grøn langkål, man. Det havde været 10 gange bedre. Og det havde været bedre for hans hud. Ja. Yeah. Vi skal ind i midten, Kova. Okay. Kova-bassen. Kova-mosen. Kova-teseren. Kova-mosen-missen. Kova, lad os lige lade være med at dø til ham der. Ja. Du skal ikke bare lade ham komme over, og så bare... Hvad laver du? Kova, du røv nu. Ej, jeg gør ej. Jeg har, okay, det gør jeg. Jeg har gået til det her. Jeg har gået til det her. Hvad laver du? Hvad laver du, Bobby? Bobby, det er fint. Bare lige holde mig i skak, så kan jeg lige lave en bro ind til midten. Okay. Hej, jeg er dronningen, og du er kongen. Så jeg holder dig i skak. Den der, kom. Ja, han bruger vores veje nu. Han er bag dig. Han er bag dig. Ja, lad os bare løbe den her vej. Det kan vi lad os bare løbe tilbage på vores ø. Jeg er død. Jeg kan ikke gøre noget. Ej, det var fandme, det var lidt. Nå, jamen, det var hyggeligt. Hvorfor hedder det her map Kong? Kong. Det er en banan. Det her map ser cool ud. Er det cool. En banan? Er det er det der? Spurgte du, om det var en dør? Nej, jeg sagde, er det en banan? Ja, det er det der. Nå, jeg tror, at det er en dør. Nej, det er det der. Det gav jo ikke mening, mand. Fred. Hvad er det her for psyko... Hvad var det for en dejlig lille bøvsefrans, du kom med der, var? Det var en bøvsefrans, det var det. Men hvad var det for en dejlig lille en, du kom med? Ja, det var en... Du skal seriøst lade være med at spørge nogle gange.
Er der en guldgen? Og der er to, Iron! Ja. Det har jeg ikke engang set, mand. Ej, ich habe nicht gesehen diesen, por favoren. Yes, ich heiße Maria. Nej, det hedder du faktisk ikke. Hvorfor ikke? Hvis jeg gerne vil hedde Maria, men nu ikke må hedde Maria, hvorfor siger du så noget mærkeligt noget til mig? Du er ikke døbte. Man behøver ikke at være døbte for at hedde det. Hedder nej, du måske... men du har heller ikke skiftet navn til det. Men hedder du Nufi? Ja, det tror jeg vist nok. Nej, det gør jeg ikke. Jo, Nufi. Det er et kaldenavn. Ja, og Maria er et kald. Lad være med at kalde mig Maria. Jeg kalder Maria for noget. Hvorfor var det, jeg gerne ville hedde Maria? Det ved jeg ikke. Jeg ved det sgu. Hov, er du bygget ind med den? Ja, yes, queen. Det er har nok... Det er vores Urk-tuk. Yes, queen. Altså, det er bare sådan noget kodylt noget, som Kova-musen her, han kan. Godt, ja. Madutten. Madutten, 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 madutten. Er du lidt slatten? Har du slået mig på... Fagatten. Brystvorten. Hvad? Det var da lidt, dejligt sagt, synes jeg. Yes! Jeg dræbte Rian! Jeg nærmer den! Han er død nu! Det ligger lidt i det der, jeg dræbte en, ikke? Men altså, lad os lige ignorere det, og så bare acceptere, at jeg faktisk dræbte en uden at dø. Jeg kommer tilbage, når jeg har 10 Iron. Ja, jeg har 10 dage. Hvad sagde du? Så jeg bare prøve at gå over på en af de her øer her. Du har to øer. Nej, det kan man ikke. Du fik. Okay, det kan godt være. Ja, jeg er død, men ja. Hvordan dræbte du ægget? Æblet? Ægget? Det har været en lang dag, lad os sige det sådan. Det der, det var altså The Grand Escape, jeg lige lavede der. Grand Escape, simpelthen. Ikke The Great Escape, men... Du kunne jo ikke tilfældigvis hjælpe mig ind, vel? Hjælpe dig ind til hvad? Oh, fuck! Nej, Kova, du skal hjælpe mig i hvert fald. Hvor er du henne? Fordi jeg er lidt i den situation, at jeg er havnet på ydersiden af vores base. Jeg er død. Jamen, jeg er død. Jamen, kan man komme ind herfra? Ja, du kan. Hvordan? Hop ned i hullet. Ja, det tør jeg sgu da ikke med... Det var da ikke svært. Nej, men der kommer en nu, så vi skal op og hente vores ting. Vi skal bestykke... Død med nogle mandler. Ja, så var jeg ikke død. Du dør. Jamen altså, du er en dør! Hallo? Bare hjælp mig. Hurtigt. Okay, okay. Jeg hjælper hurtigt. Hvor okay, hurtigt skal jeg hjælpe? Jeg har et halvandet HP. Ja, men ham der, han er helt dag. Oh, helt dag. Oh, helt dag. Dø nu, man. Dø nu. Hvorfor dør han ikke? Kurve, hvorfor dør han ikke? Jamen, jeg ved det ikke. Han er super mod Charger, ham der. Åh, jeg er død! Vi har mistet vores æg! Jeg er ikke levende længere! Au, for helvede mine ører. Åh ja, fordi du kommer aldrig nogensinde med lyde, der gør ondt i mine ører. Hvad så? Hører du mig nogensinde, mig brok mig? Nej, jeg tænker nok. Åh, han lavede den dyre, han lavede den dyre, hva? Han finessede mig næsten. Nå, okay, du dræbte ham. Så vinder du det her, Nufi, for fædrelandet. Eller du kunne bare lave den der helt dyre, hvor du bare hopper i void, men det ved jeg ikke. Du er lort. Det kan du selv være. Det kommer rigtig ked af at når du ser lort. Har du opgraderet Diamond Generatoren? Nej. Jeg hørte, der kom en. Det var en flot fall damage, du lige tog der, mate. Sådan der. Og han bruger en økse. Det er dumt. Det er en dyr fejl at lave. Nej, han får mig nu. Det var det, jeg sagde. Det var en dyr fejl at lave. Fra vores side. Ja, faktisk godt. Hvornår fik du sidst pizza? Weekenden. I weekenden? Mm. Nå, vi spiller pizza nu. Ja, jeg spillede også pizza i weekenden. Det vil jeg slet ikke vide, hvad det betyder. Jeg gætter på, at du mener spiste. Ja. Okay. Okay. Jeg vil bare lige have det bekræftet. Okay. Hvor jeg har det varmt. Det er fordi, at du er... Ej, det er faktisk rigtig godt vejr udenfor. Jeg var udenfor i dag. Nå, tillykke. Det er første gang i et år. Nej, det er faktisk løgn. Jeg var også udenfor i morges. Ja, det var i dag jo. Nå ja. Jeg var også udenfor senere i dag. Det er stadig i dag. Ja, men du blev født på en fredag. Ja. Og jeg vil ikke vide, om det er sandt eller falsk. Jeg vil bare... Jamen, jeg blev født på langfredag.
Og det tog, og det tog 48 timer for mig at blive født, så det var en lang fredag. Hey. Men så startede de vel ikke fredag? Nej, det startede torsdag. Nå, okay. Jeg skulle bare lige have det bekræftet, ikke? Fordi ellers er det verdens længste fredag. Hvad er verdens længste fredag? Svaret er Nufis fødsel. Nufis fødsel er meget, meget lang. Jeg blev faktisk trukket ud med en... Med en svupper? Ja. Yes. Så var jeg ude. Efter 48 timer, så man kan ikke rigtig sige, så var du ude. Jo, så jeg var ude der. Men ja. Man kan ikke sige, så var jeg ude. Fordi så lyder det, som om jeg er en mandel, der blev smuttet. Og det var jeg ikke. Jeg var en hårdt presset lort. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal reagere på sådan noget der. Hvor er vores diamond generator? Har vi ikke en på vores øde? Nå, nej, det er sikkert ikke. Det er sikkert et af de der maps, der er totalt lort, hvor der man ikke har en egen diamond. Vi skulle måske lige hurtigt dække vores æg til, Kova. Hvis du bare lige dækker ham af, det gjorde du ikke særlig godt, kan man sige. Det gjorde du måske meget godt alligevel. Jeg blokerede ham der bare lige med et lille knytnævslag lige mellem øjnene. Så døde han! Hvad koster obsidian, fordi at jeg tænker, at vi bliver nødt til at opgradere? Upgrade. Jeg har købt en. Okay, blærerøv. Jeg har købt røvblæren. Røvblæren. Ulækkert. Jeg havde allerede... hvor meget guld har du tilbage? En. Okay, blæremås. Måseblære. Hvis du har mås på blæren, så er det fordi, du vender mod syd. Mås. Din bås. Du er bare en bås. Jeg ved ikke engang, hvad det skal betyde det. Man, jeg blev født i går. Jeg tog lige deres æg ud. På date. Hvad kom så først, hønen eller ægget? I det her tilfælde er du hønen. På date. Hvad? På date. Det giver ikke nogen mening. Kuba, han tager vores æg ud. Kuba, længe Kuba. Hvordan slap han forbi der? Pisser papir, mand! Papir, mand. Nu er jeg sgu da ved at dø. Nej, virkelig? Det er man som du holder ham lige, mens jeg lige opgraderer mig. Ja, selvfølgelig. Hvad laver ham der, Mustafa? Vi er pisse dårlige lige nu. Nej, vi er ikke pisse dårlige. Vi er elendige. Same shit, but different. Different approach. Nå, han har også mistet sit æg. Ej, vi er op mod... Jamen, vi er op mod Mustafa, Strafe og Vallemand. Og Vallemand, han er lidt af en valle. Jeg har fucking meget iron. Bare lige sådan til info. Nu har jeg til gengæld fucking meget mad. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg tænkte, at jeg skulle give til hele nebulaet. Okay. Magda, kan dø. Kom nu, Kuba. Du er med mig. Eller var jeg bare for tidligere? Det var jeg måske. Altså, det var ikke fordi, det var sådan super koordineret. Nå, det var dem. Det var bare sådan, du hopper bare derhen, og så siger du, kom nu, Kuba! Og jeg var sådan lidt, jeg var på vej ind for at samle diamonds, fordi jeg tænkte, jeg skal da også have noget smukt til konen. Og så... Det var egentlig bare du det. Du ser den største shit-talker, jeg kender. Og så er det ikke engang lyve. Pas på, der er nogen, der står og holder op. Nej, okay, de bridger også opad. Jeg ved ikke helt, hvad de laver. Jeg tror ikke, de har fundet ud af, at pizzaen er rundt. Hvad er der galt med ham? Hvad er der galt med ham? Nej, med dig. Mig? Der er ikke noget galt med mig. Ikke andet end, jeg er voldsomt træt. Og der er en Gutenberg her. Det er du konstant jo. Nej, kun det er. Og det er du jo. Sådan der, vi holder ham altså i skak. Ren med her. Ja, det plejer der som regel at være. Efter solen kommer regnen, og efter... Vi hackede ham der. Vent, ja, mand, de var i minut. Jeg fik en X-splatter. Det er det bedste, man kan få i spillet! Jeg har aldrig hørt om det før. Var sådan en achievement, der kom. Jeg tænkte bare, what the fuck? Det sagde bare, bring, mega højt. Jamen, jeg kunne godt høre det. Det var så højt, at jeg kunne høre det hele vejen herfra til dertra. Hvad? Det var ikke engang dansk. What?
Møs mig i... Hvorfor? Hvorfor, Nufi? Jeg ved det ikke. Isbilen ved det ikke. Nogle gange bliver jeg sådan lidt nervøs. Det kan godt være, at jeg er mærkelig og sådan noget der, ikke? Men så er der alligevel dig, der slår mig med flere meter, altså. Med flere Peter. Vælte Peter, vælte Peter, vælte Peter, vælte, vælte, vælte. Ja, jeg synes nok, jeg kunne huske, at der var en iron, eller en diamond generator heroppe. Jeg kom lige til at dræbe en fra blå. Men min skal vi lige komme på en, skal vi komme på en ø, og så lige Ja, men det jeg tænker, det er jo, at jeg mangler nogle diamonds. Mm. Jeg har kun 27. Nå, okay. Blære røver. Jeg er en røvblære. Hey, det er når man... Nej, det ved jeg ikke. Lad os lade. Så lad os gå over på den her. Lad os gå over. Jamen, det er der, hvor blå ø, er. Jamen, de er jo ikke på begge øer. De har to øer. Mere end oh, mig. Åh, fuck. Kova, ham her, han er bedst. Væk! Væk! Nej, Kova. Vi bliver nødt til at tage ham! I stiv arm! Okay, Kova. Han kan ikke finde ud af PvP! Han kan godt finde ud af... Jeg skal bare lige... Okay. Ej, han kan ikke finde ud af det. Han er pæv, han er pæv dårlig. Han er pæv dårlig. Se, så, okay, så kan vi faktisk bare tonse dem, fordi nu er de døde. Eller? Ja, men Kova, der tænker jeg lige, at jeg har så meget lort her, som jeg gerne lige vil have på. Okay, så ser vi det. Vil du være så elskværdig at give mig nogle diamonds? Sag... 15. Wow. Ja, det har du nu samlet. Jeg havde gav dig ikke så mange. Jeg gav dig 7. Det var 7, jeg havde. Det lyder ikke særlig intelligent. Hey, du skulle have set dit ansigt. Det var prisløst. Det var nemlig gratis. Du hørte rigtigt. Helt gratis var det. Nu er blød. Han har en. Er du bare full chain mailet op? Nej, jeg har bukser af iron. Skal vi ikke bygge et snæbæk? Så fryser vi dem lidt. Det er lidt svært for mig at bygge med. Kom nu. Jeg har ikke nogen pickaxe. Det har jeg. Det er snæbæk, den er død nu. Det er ikke en snemand. Det behøver de ikke at vide. Og så alligevel, ikke? Det ville være meget sødt at... Sådan! Sådan! Jeg skal lige have købt nogle gyldne æbler. Så, nu har jeg 12. Har du slået din knoldring 112? Har du ikke? Så lad være. Ej, lad nu være. Bare fordi noget rimer, behøves det ikke at siges. Jo. Hvad er det der? Hvad er det der? Det er mig, der siger. Hvad er det? Det er mig, der siger. Hvis du ikke kunne høre det. Nej, nu har jeg aldrig. Vi havde faktisk overhovedet ikke behøvet at købe en monsterdyr pickaxe med den der i hvert fald, fordi de var faktisk jævnt ringe. De havde overhovedet ikke dækket deres æg ordentligt til. Det er reglen nummer 1, når man handler i Netto, at man handler æg. Hvad? Hvorfor? Nogle gange så lukker jeg bare det ud. Det er dejligt, ikke? Det er sådan en rigtig dejlig følelse, man får helt ind. Jeg magter ikke at blive skudt ud nu, Kora. Jeg har ikke nogen blok at bygge med. Jeg har 6 blok at bygge med. Har de bue? Har de pil? Det er begynder jo... at bygge nu. Jeg skal nok sige, hvis de begynder at kigge på det. Han den, kunne ikke flyve. Dig. Men det er fint, det er fint. Han det er kunne fint, ikke fint, flyve. Kora, kom væk. Kora, kom væk. Kora, kom væk. Kora, du er advaret. Han kom. Hold da vej. Så skal du bare lige bygge en base dernede. Halløj. Så løber man, og så løber man igen. Og så kommer du ned. Bum, bum, bum. Jeg er her. Her, mand. Han har også bare lige, så vi lige... Øj, de har mange, de har fået mange diamonds, tror jeg. Ja, det har de. Skal vi prøve at bygge op over på et halvt års pause? Har du nogen blok egentlig? Nej, jeg har lige overkøbt nogen. Hasta la vista, pas på med distapølsen. Pas på min løg. Jeg var lige ved at blive ryget i Void. Ja, det er næsten det. Jeg var lige ved at blive en røgn med distor. Det minder mig om, jeg er tæt på at kunne købe en enderpearl, hvis det var noget. Skal jeg skyder lige ham derned. Hov. Nice. Det er så ikke en punchbue, men det havde jeg sgu ikke lige råd til. Han er blevet ramt rimelig mange gange. Pas på, at du ikke bliver skudt. Han er da irriterende.
Han er jo ramt rigtig mange gange. Han må være møjlov. Så stop dog! Så stop dog! Men... Han er meget rimelig lang. Han fucking skyder mig 3 gange, mand. Hvad sker der, mand? I luften! Det er da pisse irriterende, mand. I luften! Du har den her nu, for jeg tror på dig. Jeg ved, jeg kender dig. Og dem, som kender dig, kalder dig gamle dreng. Hvad mærker jeg kalder gamle pige, for du er ingen pige. Han har øje på dig. Sådan der. Godt ramt. Hvad? Prøv den. Fuck it. Har du en pickaxe? Ja. Vent, han er alene? Er han alene? Åbenbart. Jeg troede, han havde en kammerchuk. Nå, så var det her nemt nok. Der var også en på øen. Ja, der var der en til. Og det var ikke engang Geofrej, vi snakker om her. Åh, han er derovre. Hvad fucking er det? Kom, jeg bygger der. Han bygger op. Han gør sig klar til at skyde dig, når du løber. Nej, jo. Han er bare langsom. Åh, det var meget close. Det var meget Miroslav. Det kunne være en fatalt. Hvad sker det her? Sådan. Tæt på. Sådan. Jeg behøver ikke at sige sådan hver gang, vel? Jo, jo. Sådan. Det var ham, der ramte. Nej, jo, ja. Yeah. Han skyder nu. Han gør sig klar. Pas på. Okay, det var et meget højt skud. Han sigter lidt for højt. Jeg tror, der er noget at gøre med hans frisyrer. Home run. Hey. Han er da ikke sjovt at spille med ham, ja. Nej, han er da pisse irriterende. Jeg tror bare, at han har luret, at Punch er voldsomt OP i det her spil. Og så er det det, han udnytter, og han gør sig klar til at skyde. Ej, han venter! Jeg burde egentlig bare satse på power, så. Så bare satse på, at jeg kan finde ud af at ramme. Ja. Det går selvfølgelig ikke så godt lige nu. Nej, men... Du skal tænke på, at overskuddet går til nye mælkekartoner. Du kan løbe den. Eller det. Ja, men det gør jeg også. Jeg tager chancen. Men problemet er, han skal bare ramme dig én gang, og så er du ude. Ja, det var sgu han. Jamen, han er nederen. Han er nederen. Jeg skulle også bare have placeret blokke foran mig. Ja, man kan altid komme i bagklogskabens lys og sige noget klogt. Men jeg vil gerne sige noget klogt, og det er, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi jeg kiggede med. Hvis I kunne lide den her video, smid videoen, like, smid og subscribe, hvis I kunne tænke jer smags. Wow, super, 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 super